Nu laver jeg lige lidt reklame her til den. Kan man se, hvornår det er. Den 23. februar fra kl. 11 til 2. Så kan man komme her til Made Sushi og Wok og få byttet sine Pokémon-kort sammen med alle dem, der samler Pokémon-kort i Viborg Samtidig Center. Der står også, at jeg køber kort og sådan noget, det gør jeg også. Og så kan jeg lige se lidt fra min samling, men den 23. februar, det er en søndag fra kl. 11 til kl. 2. Kan man så komme ned og bytte kort. Der vil være mange trader, bytter. Så kan jeg snakke om det, og hvis I som forældre ikke ved, hvad kortene er værd, og sådan noget, så kan vi også tage en snak om det, og så kan jeg også vise jer, hvordan jeg kigger på priserne på dem. Og så kan I også altid joine vores Pokémons Facebook-side. Og her har vi også kode. Jeg skal se, om jeg kan zoome ind i den. Kan jeg det ikke? Jo, det kan lige der. Det er Facebook-gruppen. Sådan der. Men vi ses den 23. februar.